Har du julestress? Mangler du julehygge? Så tag på juleeventyr nu i juletiden ved Slesvig-Holstens Østersøkyst. Tag på shoppingtur, oplev dejlige julemarkeder og nyd den hyggelige julestemning. Afslapning er garanteret ved samvær med familien i adventsmåneden. Kom på slotstur og oplev kultur ved Slesvig-Holstens Østersøkyst og i holstensk Schweiz. For øvrigt kan du vinde en hyggelig miniferie og selv opleve Slesvig-Holstens Østersøkyst.